Hej, jeg hedder Eva Lisborg. Jeg er her i dag, fordi at jeg har været ude i et eksperiment, som jeg har lyst til at dele med resten af verden, med dig. Fordi jeg har ligesom så mange andre i Danmark og i verden kæmpet i rigtig mange år med at veje for mange kilo. Med at være for tyk, og især med at føle mig for tyk. For mig startede det, da jeg var 16 år, hvor jeg tog på for første gang. Og siden der har det været op og ned. Det har været elevatorvægt, kan man godt kalde det. Da jeg for knap 2 år siden igen var der, vejede 20 kilo for meget, så var det, at jeg tænkte, at jeg gør det simpelthen ikke en gang til. Jeg orker simpelthen ikke at gå på en eller anden kur og kæmpe mig igennem. Og så lige så snart jeg slipper kuren og er ude på den anden side, så tager jeg bare på igen. Og så må jeg starte forfra igen. Så gode råd var rigtig dyre for mig, og jeg tænkte længe over det her. Og det der så skete, det var, at jeg fik en skør idé. Og jeg tænkte, det må briste eller bære, men jeg bliver simpelthen nødt til at prøve det af, fordi at ellers så vil jeg bare gå igennem mit liv i en elevator. Det vil sige, køre op og ned i vægt, og det havde jeg simpelthen ikke lyst til mere. Eller jeg kunne en gang for alle måske risikere at blive lidt tykkere, end jeg allerede var, og så endelig tabe mig, og så holde vægten resten af livet. Og det var det, min teori gik ud på. At jeg ligesom skulle gøre noget, som kunne holde resten af livet den her gang, og ikke bare quick fix, som holder et halvt år eller et helt år, så det er overstået. Så, og det min skøre idé gik ud på, det var, at nu ville jeg simpelthen prøve at bruge mig selv, i stedet for en eller anden bog eller en eller anden kur. Så jeg ville simpelthen prøve at bruge min krop til at fortælle mig, hvad den kunne lide og ikke kunne lide, og hvad der var rigtigt og hvad der var forkert for den. For jeg kunne se eksperterne derude var smadret uenige om, hvad der var rigtigt og forkert. Og så er det jo svært at være mig, fordi at så ved jeg jo ikke rigtigt, hvad skal jeg så spise, og hvad skal jeg så gøre. Så jeg gik simpelthen i gang med at spise lige, hvad jeg havde lyst til at spise, hvad der føltes rigtigt at spise. Og det var lidt af en udfordring med at sige, fordi jeg begyndte faktisk at spise til en start at spise meget pizza og slik og sådan nogle ting. Og det virkede jo sådan lidt sjovt. Men jeg tænkte bare, nu har jeg sagt A, og så må jeg sige B-agtigt, eller nu gør jeg bare det her, som jeg er bare i gang med. Og det jeg observerede, der skete rigtig meget, det var, at der var en masse historier inde i mit hoved, om at det var forkert, det jeg gjorde. Det var forkert at spise den der pizza, og den der buslik, og hvad det nu ellers røg ned. Så jeg brugte faktisk det første lange stykke tid på at rette op på mig selv, fordi jeg ved ikke, hvordan du har det med at få skældt ud altid og hele tiden, men jeg har det ikke særlig godt med det. Og det der skete, det var faktisk, at jeg skældte faktisk bare mig selv ud hele tiden, og det var da egentlig ikke særlig hyggeligt. Altså. Så jeg havde en masse fornuftige snakke med mig selv, og fik fortalt mig selv, at jeg var rigtig god, og jeg var rigtig, og jeg var ikke forkert hele tiden. Og det arbejdede jeg med et stykke tid, og så jeg bare var i den her med, at det var okay at spise lige præcis det, jeg hele tiden valgte at spise. Det var helt fint. At have den kærlighed til mig selv og acceptere alt det, jeg spiste, det var rigtig dejligt. Så det næste, der skete, det var så, at jeg var på en ferie, hvor jeg boede hos nogle andre mennesker og fik sådan enormt meget usund mad, og egentlig så meget, så det var for meget for mig. Så da jeg kom hjem fra den her ferie, så havde jeg simpelthen rigtig meget lyst til at leve sundere. Sådan, det var ligesom sådan et behov fra mig, fra min krop.
at det skulle være sådan. Så det jeg gjorde, det var, at jeg begyndte at drikke grøntsagsjuice, og trappede stille og roligt op, og levede faktisk af grøntsagsjuice. Og det endte faktisk med at blive 14 dage, jeg var på grøntsagsjuice. Jeg havde ikke nogen plan for, at det skulle være så lang tid. Jeg havde bare en plan om at gøre det, så længe det føles rart. For det vigtigste for mig nu i min verden, det er, at jeg har det godt med det, jeg gør. Så jeg var på grøntsagsjuice i 14 dage, og begyndte stille og roligt at trappe op og spise mad igen. Og det, der var det gode her, da jeg begyndte at spise mad igen, det var, at jeg kunne faktisk mærke, hvad der egentlig var rigtigt og forkert for mig at spise. Så hvis jeg spiste brød for eksempel, så kunne jeg mærke, så var der sådan en følelse ned i min mave, der egentlig ikke føltes særlig godt. Og så eksperimenterede jeg med fødevarer i et stykke tid, og fandt ligesom ud af, hvad der føltes godt og skidt for mig at spise, og sammensætningen af mad, og hvad der var godt og skidt. Og så er det ligesom sådan, jeg lever nu, med at jeg ligesom spiser det, der føles rigtigt for mig at spise. Og det er faktisk en rigtig dejlig måde at leve på. Og resultatet af at leve på den her måde, det er, at jeg vejer 20 kilo mindre nu. Og det er rigtig dejligt, det er, at jeg har holdt den vægt rigtig, rigtig længe. Det er jo nu til januar 2 år siden, jeg kastede mig ud i det her projekt. Og inden for det første år tabte jeg det meste af det, jeg skulle tabe. Og nu holder jeg bare min vægt. Og det, jeg synes, der er rigtig dejligt, det er, at jeg ikke er fanatisk omkring, hvad jeg må spise. Der er faktisk ikke nogen lov omkring, hvad jeg må spise og ikke må spise stadigvæk. Men der er, hvad der føles rigtigt og forkert for mig. Og når jeg nogle dage får noget af det, der føles forkert for mig, fordi at der er noget, der er fristende, eller jeg er ude i byen, hvor man ikke helt selv kan bestemme, så sker der det, at jeg nyder det, og gør det med lyst og nydelse. Og næste dag, så kan jeg mærke, når jeg kommer hjem, at jeg har rigtig meget behov for eksempel få noget grøntsagsjuice, eller i hvert fald en form for sundere mad, end det jeg måske har fået den dag. Men det gode, det er, at jeg har fred med det. Så det her, det var sådan lige en lille intro omkring, hvad det var, jeg gjorde. Jeg vil rigtig gerne fortsætte med at fortælle om det her. Og jeg tænker, hvis du derude sidder og brænder ind med et eller andet spørgsmål i forhold til, hvad jeg gjorde, eller hvad spiser jeg så, eller hvordan, og så videre, så vær sød og mail det til mig, eller skriv det i YouTube i kommentarboksen nedenunder. Og så vil jeg forsøge via de her videoer stille og roligt at besvare de spørgsmål, der så måtte dukke op. Og ja, så vi ses igen, helt sikkert. Men tak fordi du lige var med til at lytte. Her er billedet af, hvordan jeg så ud før.